Mit navn er Michael Rik. Og det er mig på billedet der. Jeg er en af stifterne af Marketers.dk. I denne korte video vil jeg forklare dig de syv gode grunde til at blive Marketers Elite Annoncør. Grund nummer et. Det er gratis at blive Elite Annoncør. Det koster dig ikke noget som annoncør at indgå et samarbejde med Marketers. Ligeledes koster det ikke noget for de nuværende eller kommende affiliates. Det hele sponseres af affiliate-netværket, som betaler Anders og Michael en del af deres kommission. Grund nummer 2. Direkte adgang til Danmarks dygtigste affiliates. På Marketers der finder du en stor andel af Danmarks dygtigste affiliates. Du har mulighed for at kommunikere direkte til dem alle samtidig eller enkeltvis gennem private beskeder. Her får du også mulighed for hurtig og ærlig feedback, inden du søsætter nye tiltag. Grund nummer 3. Rådgivning omkring dit affiliate-program. Ved opstarten af samarbejdet, der får du rådgivning, feedback og sparring med som og Michael. Begge har mange års erfaring inden for affiliate og online marketingbranchen, og vil derfor kunne give dig en hurtig og ærlig indsigt. Du undgår en masse begynderfejl, og du sikrer dig den bedste start med din markedsføring via affiliates. Grund nummer 4. Markedsføring af dit affiliate program. Ved opstart af dit affiliate program bliver det promoveret over for alle forumets medlemmer og bliver også delt på de sociale medier. Både Anders og Michael har en stor social rækkevidde, og dit program vil derfor potentielt blive set af hundredvis af dine potentielle kommende affiliates. Grund nummer 5. At være elite annoncør er en blåstempling. Det er ikke alle annoncører, der bliver accepteret som elite -annonsør. Inden samarbejdet indledes, vil Anders og Michael vurdere din forretning, det vil sige konverteringsprocent, gennemsnitlig ordrestørrelse, kommission til affiliates med videre. Kun hvis den findes interessant for medlemmerne af Marketers, vil du kunne opnå elite status Samtidig så skal du løbe op til tre meget vigtige krav. Punkt nummer et er, at din kommission i forhold til Marketers medlemmer skal være 10% højere end til normale affiliates. Det vil sige, hvis du normalt betaler 10% til almindelige affiliates, så skal Marketers medlemmer have 11% i kommission, det vil sige 10% højere end de 10%. Punkt nummer to. Du lover ikke at reducere dine satser uden at give affiliates minimum tre ugers varsel og indgå i en fælles dialog med dem omkring det. Og tre. Du er villig til at indgå i en aktiv dialog med medlemmer, som gerne vil promovere dit program, og du vil gerne gøre dit bedste for at hjælpe dem med at skaffe dig så mange salg som muligt. Fordi alle eliteannoncører har forpligtet sig til at overholde disse krav, så vil kommende affiliates se elite annoncør titlen som en blåstempling af din seriøsitet som annoncør, og vil være mere tilbøjelig til at promovere dine produkter i forhold til dine konkurrenter, som ikke er elite annoncør. Grund nummer 6. Mulighed for promovering af nye produkter og tiltag. Fordi du kommer til at have den direkte adgang til dine affiliates, så har du en unik mulighed for at promovere nye produkter, du får på hylderne, eller hjælpe affiliates med at sælge produkter, som er hotte lige nu. Der er ingen begrænsning på, hvor meget du kan hjælpe og kommunikere med medlemmerne på Marketers, så længe det er til alles fordel. Grund nummer 7. Adgang til forumets eksperter. Marketers har tilknyttet en lang række af Danmarks førende eksperter inden for deres felter. Selvom du er der for at kommunikere med dine affiliates, så er der ikke noget i vejen for at hente hjælp hos eksperterne også. Eksperterne spænder vidt og inkluderer blandt andet emner som konverteringsoptimering, søgemaskineoptimering, webdesign, programmering, AdWords, Google Analytics og mange flere. Er du overbevist om, at det kunne være interessant for dig at indgå i et samarbejde med os? Så klik på knappen herunder, eller send os en mail på m og lad os tage en videre dialog omkring det. Vi glæder os til at høre fra dig.